Det er altid med at være på pletten, når der skal gøres en god handel, som her ved bagagerumsmarkedet i Ringsted. Der er noget at komme på plænen foran Sankt Bendts Kirke kunne man sidst i maj også møde Ringsted Kommune, som var rykket ud i det gode vejr for at fortælle om visionen Ringsted midt i mulighederne. Vi skal indhente nogle idéer fra borgerne på, hvordan vi kan gøre byrådets vision til virkelighed. Og i stedet for at indkalde borgerne til et arrangement, som vi indkalder til, hvor de skal komme til os, så vil vi gerne komme derud, hvor de er i forvejen og tale med dem der. Og vi håber på, at vi på den måde kommer i dialog med nogle andre, end dem vi typisk møder til borgerne. Det hele er en del af visionen Ringsted midt i mulighederne. En strategi for, hvilket spor Ringsted skal ud af de næste mange år. Byrådet vedtog i efteråret en vision med overskriften Ringsted midt i mulighederne, og den består i hovedtræk af 4 spor. Et, der handler om nærhed, medansvar, medbestemmelse og mangfoldighed. Et, der handler om at leve og være tilgængelig. Der er et om uddannelse til alle gennem hele livet. Og så er der et om vores erhvervsmæssige potentialer. Men hvad synes den helt almindelige borger i kommunen om Ringsted midt i mulighederne? Det er super godt. Altså, jeg glæder mig over, at hver dag jeg ser et eller andet annonceartikel, hvor nu er der nogle tiltag her og der. Jeg må i hvert fald sige, at foreningslivet og kulturlivet, det er meget rigt. Også egentlig mere, end man lige tænker over. Jeg ser ikke de store muligheder, hvis ikke politikerne begynder at ændre kurs her i Ringsted. Jeg har en dreng på 9, og vi bruger meget, og også med sport. Og ja, jeg er glad for naturen her omkring os, jo. Og jeg må sige, faktisk siden jeg er flyttet hertil, så synes jeg, at jeg har oplevet, at Ringsted er god til at få noget ud af byen. Det er med det, som med så meget andet. Altså, hvis man er åben for mulighederne, så kan man også få øje på dem. Hvis man er indstillet på at tage nej i hatten på, jamen, så er det jo sådan set ligegyldigt, hvor man opholder sig. Mulighederne, de der, hvor man leder efter dem. Også i Ringsted. Lige når vi møder dem, så kan det jo godt være lidt sådan om vision, hvad nu det for noget. Men jeg oplever faktisk også, at når vi spørger folk, om de oplever at være midt i mulighederne, så er det jo noget, alle godt kan forholde sig til. Jamen, gør jeg rent faktisk det? Der står nogle ting om, at det er trygt og godt at leve i Ringsted, at det sunde valg skal være nemt, at vi skal have gavn og glæde af naturen, og det kan folk sagtens forholde sig til, at alle har en mening om. Så det synes jeg egentlig, det synes jeg folk er med på. Nu skal kommunen så kigge på alle de interviews og forslag, der kommer ind i løbet af bagagerumsmarkedet, og se, hvad der kan finde vej til den endelige 12-årige udviklingsplan. Det er vedkommende. Det handler om vores liv og vores hverdag her alle sammen.